Jeg begyndte at ro kajak i slutningen af 2012, så det er jo snart 10 år, jeg har roet kajak. Og kajak for mig, det er glade dage, det er varme, det er jo at være ude på vandet sammen med vennerne. Det er træning, det er hård træning, men det hårde træning er også det, der er det fede, fordi det er der, man kan mærke, at man bliver bedre. Vores samarbejde med Hellerup Kajakklub er jo egentlig mundet ud i sponsorat af forskellige kajakker, materiel, for at støtte det talent og elitearbejde, som sker her i Hellerup Kajakklub. I Grand Thornton vil vi gerne være tæt på vores kunder, vi vil godt være tæt på vores medarbejdere, og så vil vi frem for alt også rigtig gerne være tæt på det omkringliggende samfund. Der kan man sige, at foreningslivet i Danmark er et super vigtigt led i det danske samfund. Mit mål for i år det er at skulle forhåbentlig ro junior U23 verdensmesterskaberne. Og det store mål det er så ikke bare at deltage, men at selvfølgelig gøre det virkelig godt til de olympiske lege i 2024. Og så også i Grand Thornton giver det rigtig god mening at give sin sponsorat til Hellerup Kajakklub. Det giver en stor glæde at se, at det er noget, der kommer ind som Gustav til gavn. Og vi kan gøre en forskel i hans videre mål for den kommende sæson og også på den længere bane. Gustav er helt klart en rigtig god rollemodel, både for det logo, han bærer på sin kajak nu, men også for den sport, han repræsenterer. Jeg synes, det er rigtig fedt, at Grand Thornton de vil sponsorere en kajak til mig. Så de stiller til en kajak til rådighed, som jeg så kan bruge til træning og til stævner, og så forhåbentlig gør det rigtig godt. Og når jeg arbejder rigtig hårdt for min træning, så er det rigtig, rigtig lækkert, at der er nogen, der så vil tro på mig og give mig redskabet til at gøre det godt.